Lørdag var der fernisering hos butik 1982 i Magdandersgade. Det er graffiti-kunstneren Dato, som udstiller sine værker. Men hvordan startede han så hele molevitten med graffitien? Jamen, nu er jeg jo sådan første generations graffitimaler her fra Danmark. Og en gang i 84, der var der en dokumentar, der hed Style Wars på Danmarks Radio, som jeg tilfældigvis falder over og ser. Og det var med graffiti fra New York Subway. Og det fangede mig bare. Den der kunstform. Og så har det bare hængt ved lige siden. Hvordan får man den kunstform? Fordi det der med at tage en spraydåse, og så stå og spraye, og så få til at være virkelig kunstværk, det er jo ikke lige nemt over det hele. Det er de fleste har nok måske prøvet at, hvad skal man sige, at male lidt på deres bil og et eller andet, men det kræver jo faktisk rimelig stor teknik at lære en spraydåse at kende, og hvordan den reagerer, når man har den ene og den anden slags dyse på og noget. Så det er noget, der kræver træning. Træning og øvelse her. Men da du startede, Brian, så var det ikke lige på lovlig vis det hele, at man gjorde dengang. Hvordan var det med dig? Ja, ligesom alle andre graffitimalere, der startede på den tid, så rendte vi jo rundt om natten og malede lidt i tunneller og på tog og hvad vi nu ellers skulle komme til. Og ja, det gjorde jeg også. Og blev så også taget for det på et tidspunkt i min malerkarriere. Og så slappede jeg lidt af med det ulovlige efter det. Det var ikke så sjovt at komme hjem til forældrene og sige, jeg kom til at ødelægge for så og så mange tusind kroner. Men det skete, og det kom jeg videre. Nu udstiller du hernede ved linje 82. Beskæftiger du kun med malerier i dag? Nej, altså jeg maler jo selvfølgelig mine malerier, og så laver jeg bestillingsarbejder for firmaer, som vil have mig ud og udsmykke deres lokaler. Så underviser jeg på en ungdomsskole, blandt andet ude i Ejstrupholm. Og så det bruger jeg også en stor del af min tid på, men det har som regel, det meste jeg laver er med kunstnerisk, det er inden for kunstnerisk virke. Er der flere og flere firmaer, der gerne vil have deres lokaler udsmykket med den kunst, som du udøver som graffitien? Det er der faktisk, ja. Det bliver, hvad skal man sige, street art og graffiti i dag bliver mere og mere inde. Enhver by rundt omkring har jo en street art festival nærmest, ikke? Og der, vi har lige set Brande for eksempel. Der har været i Vejle, der har været i Fredericia. Street art festivaler, og der er masser af firmaer, som følger op på det, og gerne vil have graffiti-kunsten ind i deres firma. Hvordan kan du så udvikle dig? Jamen, jeg kan udvikle mig og blive ved med at udvikle mig. Det er uudtømmeligt, hvad man kan lave. Altså, i dag bliver man inspireret af alt, hvad man møder på sin vej, så altså, det stopper aldrig. Det stopper aldrig. Jeg har lavet det her i over 30 år nu, og ja, du kan jo se her, hvad det er, jeg laver, og ja, og det bliver jeg ved med. Så det vil sige, vil man og se dine skillerier der, dine mesterværker, og de kan jo købes alle sammen, så er det bare med at komme ned til Line her på 82 i Magdalensgade. Det er bare at komme ud i de gode vejr, tage det rigtige tøj på og komme herned. Der er masser af kunst, der er masser af andre fine ting hernede. Og som I kan høre, er der i dag lidt musik også. Kom herned og kig på kunsten. Er der noget, du føler dig draget af, så er det bare at sige til Line, at du gerne vil have det hjem i stuen. Så får du det.